At deltage på Workflow Now giver mig muligheden for at sætte mig ned helt uden for hverdagens stress og få noteret nogle af de ting, som jeg ellers ikke har tid til at tænke over i hverdagen. Det kan være alt fra ServiceNow-moduler, som vi længe ikke har tænkt over, om det kunne være værd at kigge på, til mulige løsninger på udfordringer, som andre kunder allerede har arbejdet med. Vi afholder Workflow Now som vores kundekonference for at samle kunderne, for at give kunderne mulighed for at dele erfaringer, for at se på præsentationer af, hvad andre kunder har haft succes med at lave, baseret på ServiceNow-platformen. Det store topic i år, det er helt klart AI. ServiceNow er kommet med en række annonceringer. Det buller der ud af i hele IT-industrien om AI. Så det går ud på, det er i høj grad at inspirere kunderne til, hvordan kan man gribe det her an? Hvad kan man have succes med på den korte bane? Og hvordan kan man skabe en længere sigtet strategi omkring AI? Der bliver snakket meget om AI, også på Workflow Now, og det er også noget, der bliver snakket meget om i vores egen organisation. Jeg ser en masse muligheder i det, men det er et værktøj på linje med mange andre værktøjer, som vi skal have til at spille ind i en større kontekst. Konferencen er gået super fint. Vi har haft mere end 100 kunder har deltaget. Vi har haft en lang række indlæg fra nogle af de største virksomheder i Danmark omkring deres anvendelse af ServiceNow. Så jeg tror, at dem, der har deltaget, har fået en hel masse god inspiration, som de kan tage med hjem til deres virksomheder og drage nytte af. Mit samlede indtryk af dagen i dag er overvejende positivt. Jeg er så imponeret over de cases, der er blevet udvalgt, og hvor godt programmet egentlig er strikket sammen. Altså, vi kommer godt rundt omkring, men det er ligesom om, der har været en rød tråd, uden at jeg kan sætte konkret ord på det. Og så i fantastiske omgivelser med godt vejr. Det, jeg tager med mig herfra i dag, er en halvfyldt notesbog med en masse gode strøtanker og lidt mere sådan konkrete tiltag, jeg vil hjem og prøve at se, hvordan vi kan få til at passe ind i vores hverdag. Meget inspirerende. Jeg vil helt sikkert deltage igen næste år. Jeg deltager for anden gang, og jeg har igen fået bevist, at Workflow Now er en af de bedste ServiceNow-konferencer i Danmark i øjeblikket.